Vi har haft vores standby 7000 nu i cirka et halvt år. Vinteren var ikke meget at snakke om, fordi vi havde jo stort set ikke noget i vinter. Men foråret har vel nok været et klassisk dansk forår med meget skiftende vejr. Og der har vi så gjort os nogle erfaringer. Hvis I kan se bagved her, så har jeg faktisk monteret, eller vi har monteret en rigtig gammeldags tagrende på forteltet. Og det har vi gjort, for når det regner meget, så løber vandet ud ned her foran, og simpelthen så laver sådan en rende foran forteltet, og det sprøjter op på forteltet med skidt og møg. Og det gider vi jo ikke. Men man kan nemt montere sådan en tagrende der, og det er en standard tagrende, der er købt i et byggemarked. En anden rigtig god ting, når det er skiftet værd, det er, at vi har en dørmarkise, fordi dørmarkisen gør, at der altså er tørt ude foran døren, når man går ind og ud, og man ikke får det her vand lige i hovedet, når man skal ud af døren. Det er et rigtig godt stykke ekstra styr, man kan tilkøbe til forteltet her. Men det allerbedste er, at vi faktisk har sparet en hel weekend. Ja, for vi har nemlig ikke skulle skifte fortelt. Det er jo den store fordel ved det her Standby 7000. Det er jo, at det kan stå hele året rundt. Så vi fik det sat op der i november måned, og nu er vi i maj måned. Ja, og det er det samme fortsat. Jeg ved ikke, om I kan se det i luften her, men der er rigtig, rigtig støvet her. Vi har en grusvej ved siden af, og meget pollen for de træer, der er omkring. Det er faktisk sådan, så jeg ser sådan en for foran mig her det gør jo også, at forteltet her, det bliver altså meget beskidt. Jeg har så gjort det rent i dag, i anledning af, at vi skulle filme, og det tog altså kun en time, så havde jeg pudset vinduer ude og inden, og fået gjort siderne ordentligt rent og tørret af med en fugtig klud. Så det er et meget rengøringsvenligt fortelt, og det tager ingen tid. Vi var ude for en lidt spøjs ting her i efteråret, for vi havde egentlig bedt om at få en anden plads her på campingpladsen. Det var da vi lå helt nede i den anden ende. Lige efter, at vi havde fået sat vores standby-fortelt på, så meddeler campingpladsen, at vi godt kan få den enhed, som vi gerne vil have. Og det er altså den enhed, vi står på her. Det betød jo så bare, at vi var nødt til at pille det hele ned igen og få det fragtet til den anden ende af campingpladsen. Eller i hvert fald, det troede vi. Fordi du kunne faktisk lade sig gøre, at 20 mand, sådan cirka, de tog altså og bare det her fortælle de her 500 meter, det er over fra den anden ende af campingpladsen og hertil. Og det var altså lidt af en udfordring, for det skulle igennem en smal port, hvor det ikke bare kunne komme direkte igennem. Så det skulle tiltes på højkant, men da vi først var igennem der, så tog det faktisk ingen tid at flytte forteltet. Nu kommer den årstid jo, hvor man render rigtig meget ud og ind, og hvor man opholder sig rigtig meget udenfor. Og så kan sådan en klassisk lynlåsedør her faktisk være rimelig irriterende, for man skal nytte den op og i hele tiden. Derfor er det her nemlig rigtig smart. Det er simpelthen en rigtig dør, vi har fået monteret her i forteltet. Og den har en kraftig magnetlås her, som gør, at den ikke sådan lige blæser op med det samme. Som I kan se, så har vi faktisk fået indrettet os rigtig fint her. Mange af møblerne er stadigvæk de samme. Det er campingmøbler. Og det er, fordi vi ikke rigtig har besluttet os for, hvad vi vil have, så vi har valgt at beholde dem indtil videre. Men vi har fået det her helt fantastiske køkken, og det er simpelthen så lækkert. Det er jeg meget, meget glad for. Og en af grundene til, at vi kan have et så stort køkken, er jo, at vi har den her sluse, der er knap meter lang, og det er altså rigtig, rigtig langt. Og slusen her, den giver jo rigtig mange muligheder for at indrette et køkken. Vi har valgt et køkken, der så ligner et møbel mere end det ligner et køkken, men det fungerer jo som et køkken med kaffemaskine og elkedel, og vi står herude og laver mad, og har alle vores køkkenting her i de her fantastiske dejlige skuffer. Ja, det er det luksusmenneske, det må man godt være, også på camping en ting, man ikke helt bemærker så meget i løbet af vinterhalvåret, det er, hvor meget lys, der kommer ind i det her fortelt. Og det gør man jo ikke, fordi at det bliver mørkt så tidligt, og man trækker for. Men det her fortelt, der er simpelthen så meget lys, fordi der faktisk kommer lys ind fra alle sider stort set. Vi har de store vinduer her i fronten og i siden, og herude siden, ind mod campingvognen, bagenden der, der har vi altså også vinduer, og det giver et rigtig, rigtig godt lysindfald. En ting, som vi også har erfaret, det er, at gardinerne her er rigtig, rigtig nemme at trække for. Så hvis man har brug for noget skygge eller noget privatliv, eller man vil isolere lidt for kulden udefra, så er det altså bare et træk for, og det er meget, meget nemt. Gardinerne her, de fås i forskellige farver, hvid og grå, og vi har altså valgt den i en grå, hvis vi synes, vi var rigtig pæn. Når man køber et standby i 7.000, så følger der altså et termoloft med som standard, og det er en rigtig god ting. Især her i ydersæsonen, hvor at det kan være 20 grader om dagen, men om aftenen, så kan det altså være lige omkring frysepunktet. Det er lige præcis de forhold, der gør, at der bliver dannet meget kondens. Men med det termoloft her, så bemærker man det altså overhovedet ikke. Nu har vi nyt en efterårssæson, en vintersæson og halvdelen af et forår her i vores standby 7000. Og nu glæder vi os rigtig meget til at prøve, hvordan det fungerer i sommervarmen.